en lille smule op i årene, så kan man godt huske det gamle kommunistiske Østtyskland og en helt speciel motorlyd. Totaktoren lyder sådan her. Sådan lød trabantbilerne og Wartburgerne og det sidste store DDR-motorikon, som nu snart også er fortid, nemlig MZ-motorcyklen. MZ'eren var rigtig populær engang, også her i Danmark. Fabrikken, der ligger i det østlige Tyskland, er endda grundlagt af en dansker, og her er MZ'eren nærmest hjerteblod. Det ser idyllisk ud her i Erzgebirge, men det er det ikke. Læg mærke til slottet i baggrunden. Men ellers er der ikke meget gang i den her i Schopau, der har huset den stolte MZ-fabrik i mange, mange år. Det er lavende. Ja, det er ikke unbedingt så sehr günstig, weil vi immer noch zwar hoffen, dass sich aus den Gesprächen, die noch stattfinden, ein Investor ergibt, der hier hoffentlich mit uns etwas Neues beginnen will. Her war ein Gang 1000 Meter Mitarbeiter, nun war er noch ein Fuhl zugehen. Men wie, was soll man sagen, der Name MZ bedeutet viel, oder hat viel bedeutet, viele Erfolge rum. Ein bisschen schlimm. Ja, das ist schlimm, sehr. Man kann nur ist traurig. Der malaysiske Ejer har sat fabrikken til salg for 5 millioner euro. Den købte fabrikken efter murens fald, men selv et nyt smart design har ikke kunnet redde de gamle DDR-traditioner. Altså de produkter, som er virkelig gode, som er særligt, og hvor de kaufmännische Seite der Fabrikung, Vertriebs, dort ist MZ ganz schlecht. Wir sind nun på MZ-Museum i Schopau og se, hvem der fandt på det hele. Helt i Tyskland, glemt i Danmark, skaffede Rasmussen fra Nakskov grundlagde hele DKV-koncernen, der i 1927 var verdens største motorcykelfabrik. Das ist eigentlich diese Wurzeln, die wirken immer noch und diese Bedeutung wirkt immer noch auf die Menschen hier und Schopau und Umgebung. Det er den her, vi kender fra storhedstiden i 60'erne og 70'erne. Og på slottet er der netop træf i weekend. Tradition fra 1938. Vi der har haft sådan en, der er virkelig mange ting, vi savner. Det er den skønne lyd af totaktsmotor. Ring, ding, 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 sagde den. Og den skønne duft af totaktsbenzin. Og så alt det herlige rust, der skulle poleres hver eneste lørdag formiddag. Jo, det savner vi virkelig. Det sidste DDR-ikon gik gas. Ja, der er altså en lettere brugt motor.